Kun de sidste uhyggelige detaljer mangler inden dagens anden rundvisning. Jeg har nok gjort det 10 gange hen over weekenden, bare for at sikre mig, at jeg havde styr på det hele. På en normal arbejdsdag foregår det som museumsinspektør, i dag som vikingespøgelse. Den trælkvinde, jeg bliver lige om lidt, hun er sådan stykket sammen af det dårligste tøj, vi har, kan man sige, hvor man tror, at de har haft det samme tøj. På Vikingmuseet Ladby har de valgt at gøre besøget lidt anderledes hen over efterårsferien. Jeg tror, jeg er klar. Yes, godt. Her inviteres der til gys og uhygge for de mindste i familien 2 gange om dagen. En rejse i vikingernes fodspor. Livet var kort, hårdt og beskidt i gamle dage, kan man sige. Og derfor så passer det jo utrolig godt til netop sådan en spøgelsesramme og til det her med, at det er uhyggeligt, fordi livet dengang var meget mere barskt, end det er i dag. Så der prøver vi at arbejde med nogle dramatiske elementer, der gør, at vi ligesom sådan kan få præsenteret, at der var nogen, der havde det sådan i vikingetid. For museet er efterårsferien en god anledning til at videreformidle vikinghistorie. Så man kan sige, det at vi har i efterårsferien nogle familier, som gerne vil opleve noget spændende, noget sjovt, det er egentlig bare vores mulighed for at sige, så vil vi gerne også fortælle jer noget vigtig kulturhistorie, som vi alle sammen kan lære noget af omkring det at være menneske. Imens der øves på skuespillet, og hun fejler også både det ene og det andet, som ikke er så rart at få, gør gæsterne sig klar til rundvisning. Da jeg så den annonce her om, at Østfyns Museer, de havde nogle forskellige ting, og blandt andet Ladbyskib, eller her, kender vi jo godt, ikke? Og så var det oplagt. Gys og gru, de er lige alderen til det. Gysligt bliver det, for første stop er museets kælder. Se her, dragen, mægtige, mægtige skib. Det kunne både ros og sejles, ja. De unge gæster er heller ikke i tvivl. Det var kun uhyggeligt, da hun lige sprang op. Jeg var ikke forberedt på det. Det fungerer, når spøgelserne er med til at formidle vikingehistorie. Jeg er sådan en museet. Hvis det er bare sådan noget, hvor du skal ud og kigge på ting, så synes jeg for det meste bare sådan, ej, helt ærligt. Det er sådan lidt kedeligt. Men det gør det sjovere, når der kommer spøgelser og sådan noget. Hvorfor? Så er der på en måde lidt handling. Efter gæsterne har været forbi, går det hurtigt videre til næste post. Det var så fedt. Det er altid lige noget nyt hver gang. Fordi det er nogle nye børn og nogle nye familier, som griner af forskellige ting. For om lidt skal historien om vikingerne fortælles igen. Jeg skal videre nu til næste post og blive og komme op i samfundslagene.